Kør. Yes. Okay, det der... ja, I må hellere forklare om det, for jeg ved det ikke rigtigt, faktisk. Dette er den døde vingummi. Det er den ukendte vingummi, som vi har fundet. Vi ikke ved, hvor den kommer fra, men vi ved, hvor den ender. Og jeg vil bare lige sige, at vingummi den er fuld af hår og alt muligt andet. Ja. Og desuden så ser det faktisk ud som om, der er blevet tykket på den. Men den er så fundet i vindueskarmen. Jeg vil gerne gøre mærke. Den lagde herude, ikke? Og så da jeg skulle tage den af, så hang den fast. Så den har nok lagt der et stykke tid. Ja. Og vi kan meddele, at vingummien den ender i denne uskyldige dreng. Uskyldige. Nu tænker I sikkert, jamen hallo, hvorfor er han sådan? Det er fordi, prøv at se, lige money jeg får ud af det. Det er det pounds, ikke? Det er over 100 kroner. Der er over 100 kroner her. Der er 15 pund. Nå, nu tabte jeg nogle af dem. Vi tæller en $25. Ja. Cirka. Øj, vi skal lige have nærbilledet. Nej, det sker bare ikke. Jeg skal lige føde væk. Det trækker den bare ud. Ja. Ej, der er bare mange hår, der er Du skal holde det med. Du må ikke pille dem af. Altså, det er bare en, og så slutter du. Nej, den skal tykkes, den skal tykkes. Den skal lige trille på drøblen, skal den. Ej, hvor er det sjovt. Jeg har håret i halsen. Fuck, det der, det var så lækkert. Lukas, hvordan føles det? Jeg har stadigvæk hår nede i halsen. Ja, det er smukt. Hvor synes du, det er røvhår? Det er onkel Gert, der er sådan pusse på. Det er gammel. Nej, den er halvtykket kickstanger. Hvad skal du have? Jeg tager alle de her penge med mig. Lukas har vundet puljen. Skal du også låne et bælt, Lukas? Nej, jeg får mig i baglommen. Vi ses. Hej. Hey, Lukas, her var min 20'er. Lukas, bliv her, Lukas. Du skal blive her, Lukas. Du skal ikke